Der er en tid på morgenen, hvor verden ikke burde kalde på os endnu. Gaderne er kolde, lyset blegt, og alt i kroppen visker ikke endnu. Det føles umuligt at rejse sig op. Alarmen er ikke bare en lyd. Det er en uendelig debat med skæbnen, og snus er det eneste våben, jeg besidder. De finder sig frustreret over, at jeg kommer for sent. Hvordan kan jeg forklare, at jeg ikke går i takt med urets rytme? Jeg går i rytmen af mine egne tanker. Hver gang jeg kommer for sent, er det fortolket som dovenskab, når det i virkeligheden blot betyder, at jeg tog tiden til at ankomme som en hel. Verden måler i tid, mens jeg måler i stunder, og ingen spørger mig, om min dag overhovedet har følt som min dag. Mennesker, der fortæller mig, at jeg skal sove tidligere, som om det at lukke mine øjne er nok til at lukke for de tanker, der bare vil ud. Når natten er det eneste tidspunkt, hvor verden bare lader mig være. Al stilhed bliver et tomrum til ære for mig og mine tanker, så jeg bliver oppe for at føle mig levende i de timer, som ikke tilhører nogen. Natten dømmer mig ikke for at blive. Den observerer bare tålmodigt, mens jeg bytter min søvn for tidspunkter, der føles som mine. De siger, at vi skal være vågne, klare, fokuserede, som om tanker kan tvinges frem på kommando. Men hjernen er langsom her. Den driver stadig et sted mellem drømme og dagslys, hvor verden giver mere mening end matematik. Ungdommen er et mærkeligt sted, halvt færdig, halvt på vej, og søvn er det eneste, der forsøger at samle os igen. Efter en lang dag med skærme, krav og larm. Alligevel ringer vækkeuret som en ordre, og vi lærer at rejse os, før vi lander. Det handler ikke om dovenskab, det handler om kemi, om hjernen, der vokser, om nervesystemer, der prøver at finde rytme i et tempo, de ikke selv har valgt. Når vi vågner for tidligt, mister vi ikke bare timer, vi mister evnen til at mærke, tænke klart, være nærværende. Hvad hvis dovenskab ikke er et nederlag, men en nægtelse til at lade travlheden stjæle mit eget tempo? En udvildet hjerne lærer hurtigere, smiler oftere, husker bedre, men vi måler stadig ansvar i, hvor tidligt man står op, og ikke i, hvor klart man ser verden. Vi skal have lov til at sove længere. Det er uacceptabelt, at vi bliver fyldt med stress fra hverdagen om, hvor vigtigt søvn er for sundheden, uden at der bliver sat ordentligt fokus på at lade os. Lad os sove længere. Lad drømmene færdiggøre deres sætninger. Lad kroppen nå at forstå, at den er levende, inden vi myrder den roligt ved ikke at lade den oplade. Måske vil vi lære mere, når vi ikke bare